Jørgen Bukhøj. Jeg er tolerant som bare fanden, for jeg synes, man bør forstå hinanden. Og derfor er jeg med på tanken, at en mand kan røve banken, hvis han er på spanden. At nogen tager askebæger med, når de er på hotel, er sgu da helt i orden. For det gør jeg også selv. Men hvem fanden går og snupper de der WC-kummeknupper? Dem man hiver i, når man skal skylle ud. Når man kommer på WC'erne, er det skide irriterende, når man ser, at nogen har været på knoppeskud. Jeg vil næsten tage og sværge på, at der ikke er en færge, hvor der stadig er den lille dubedit. Men hvem nupper dubeditten? Der må være noget i den. Denne gåde er og bliver mit mareridt. Jamen, er der sal i den? Er der tjal i den? Eller er der et champagnepoppe knald i den? På et vandkloset i Vejle fik jeg brækket 4 negle, da jeg skulle trække op. Så jeg har lært, det at gå på toilet er fandme svært. Jeg forstår godt folk, der ikke har råd. De går nedtrykt rundt og negler noget. Nogle nogler nylontruser, andre hugger HT-busser, skønt de ikke måde. De fleste ting, der bliver stjålet, har en vis værdi. Et maleri af ham Matisse er der penge i. Men hvem fanden går og snupper de der WC-kummeknupper? Jeg har ikke set dem i den blå avis. Er der lyssky folk, der pruter om de dumme dibedutter? Eller er det bare børn, der laver fis? Bliver de brugt til salt og peber, eller champignons til lever? Eller ender de som pynt på juletræer? Bliver de sat i sættekasser, som et minde om de dasser, man har sat på ude i byen her og der? Er de efterspurgt? Bliver de handlet sort? Hvad vil folk med sådan noget billig plastiklort? Jeg har talt med politiet, for jeg kan sgu ikke lide. Og nu har jeg også lige fået at vide, at politiet rager, det er en kongelig skid. Over på vores genbos tørre snor kan jeg se, at hun var syg i fjor. Jo, for alle hendes underværker, de har hospitalets mærker. Det gør ikke spor. Og når man spiser ude på et lille listigt sted, tager man bestik og glas og lokumsrulleholderen med. Men hvem fanden går og snupper de der WC-kummeknupper? Selv på hittegårdskontorerne er de taget. Men bliver de brugt til babysutter eller bundprop til en kutter? Eller ender de som knuppen over flaget? Bruger IKEA dem på skuffer? Eller DSB som puffer? Eller bliver de kvast og mast til grisemad? Bliver de brugt til jagtpatroner? Eller måske jakkekroner? Nej, nu tror jeg sgu, jeg har det. Ved I hvad? Jeg er ikke sart, men jeg er mægtig smart. Og når jeg siger det, vil de sige, om det er da soleklart. Ja, nu skal det ud for fanden, for det skyller vi hinanden. Det er på gerningsstedet, at man bruger dem, så man kan holde sig, til man er kommet hjem.